uger er huden skiftet ud, så vi har igen aflagt en dragt. Intet dyr kan leve uden. Men mærkerne er de samme. Et hakkar ved venstre øje, krasar på næsen, den brune prik på hånden. Nogen forbliver, mens andre ændres, inden du ser det. På 3 år er dit skelet skiftet ud. Selv det eneste, der bliver tilbage, når du ikke er hos det. Psykologien om os udvider vores indsigt. Som et menneske, der får ordet, men har brug for at tale mindre. Om hovedansamlingen. Som et menneske, der er på sporet, men bare lige skal på ret kurs, inden toget kommer.
På et digt er lidt af dig skiftet ud. Men det er ikke alt. På 3 minutter har du udvundet tankestof af dine atomer, celler, proteiner, slimhinder, din hud og dit skelet. Nok til at udvide dig indeni. Det er ligesom, når musikken spiller, så er det aldrig helt forbi. Tak skal I have. Jeg er Kim, og det er De Lysende Såle. Ja. Det er Markus' mor på guitar, og det er Morten Vestergaard Fisker, og det er Rammsteins trommeslager Anders Schwenke, og det er Nikolaj Sporel Jensen og Nikolaj Hansen. Tak for det. Det var virkelig rart, vil jeg sige. God aften. Og god aften. Niklas, undskyld. Selveste burmanden. Jeg glemte burmanden. Han er fængslet. Aldrig væk. Niklas Burmand. Undskyld. Hvad var det Vesterbro? Det var 5 timer, De Lysende Såle. Giv mig en hånd.